Hvad så allesammen, og velkommen til den her video. I dag så er det endnu en fodboldvideo. Og fra sidste video, så kan vi huske ham her, som vandt den der. Ja, i dag så har vi bare det samme med ham her, Andreas, mig og Sara. To keepers, Tjørnlund, eller Lukas. Og så ham den anden, der står der nede i målet. Ham der, sådan der, han hedder Jonas. Så lad os bare komme i gang. Eller i dag, så er det bare sådan en frispark, hvor begge af de målmænd, de står. Så vi skifter med at skyde mig og Andreas. Og vi har sådan, ja, så mange skud, vi kan tage, indtil vi scorer tre mål hver. Altså sådan, hvis jeg scorer tre mål, så vinder jeg en slikkepind. Ligesom sidste game. Så hvis Andreas vinder, så vinder han en slikkepind mere. Og man har så godt to slikkepind. Nej, så har han to slikkepind. Okay, jeg starter med mit første skud, og I kan se to målmænd ind i samme mål. Og jeg står ude i venstre, eller højre side, så fordi jeg er venstre ben, så lad os bare komme i gang. Lad os se, om jeg scorer. Nej, hvor er det sygt egentlig. Han rammer overlæggeren, kom igen. Oh, ramte overlæggeren. Nu er det mit skud. Og nu er det mit første skud. Jeg står det herovre, så man kan ikke se mig. Man kan ikke se ham, men man kan se bolden og målmændene og målet. Der kunne man se ham, og han, det var godt placeret. Så blev det mit andet skud, og ja, husk, det er til tre. Den der først vinder, får en slikkepind. Lad os komme i gang. Hvis man kan høre det i baggrund, så fordi det regner totalt meget. Han scorede. Ja, tak, godt skud. Var det sygt placeret, men. Jeg startede også, jeg har stadig en chance. Det er mit andet skud nu, så kom så. Ja, og han flexer lige med den der slikkepind, han har fra munden fra sidste video. Lad os se, om han scorer. Ej, fint nok, tæt på. Det er mit tredje spark nu, og jeg fører 1-0. Lad os lige se, om jeg kan føre 2-0. Tak så. Jeg har taget slikkepinden. Kom igen, du svar. Jeg skipper lige bolden her ved en bold. Kom så. Der kan man lige se hans hoved lidt, og ja, nu prøver vi at filme hernede. Nej, hvor sindssygt! Så I lige det der mål der, ikke? Okay, så blev du min fjerde tur, og der står 1-1. Lad os lige se, om jeg kan komme op til 2-1. Ah, kom igen. Mit fjerde skud. Kom så. Kom så, Andreas. Lad os lige se, om du lige kan gøre det igen. Ja, så er det mit femte skud, og Andreas fører 2-1. Lad os lige se. Kom nu, jeg ved ikke, om jeg kan, men det kan godt være. Og jeg lige skudt bold til den bold, jeg brugte, som I kan se. VM-bolden. Det er den trøje, jeg er mega god med den bold. Hvad han skyder over? Kom igen, altså. Men vi har chance for at vinde nu. Okay, stillingen står her. Så lad os lige se, om Andreas vinder eller taber. Lad os se. Og nu er det mit femte skud. Kom så. Kom så, kan jeg. Nå, I er tæt på igen. Ja, så er det mit sjette skud, og han fører stadig 2-1. Lad os lige se, om jeg kan reducere til 2-2. Og når Sarders skud starter, så jeg har altid skud, hvis han scorer, 3-2. Det er tæt på. Den sidder virkelig godt. Det var tæt på. Og det er mit sjette skud, så kom så. Kom så, han har ført 2-1, og det der skud, jeg lavede før, det var meget tæt på. Men lad os lige se, om han skruer. Nej, hvor det godt reddet, Tjørn. Det sidder så godt, mand. Ja, så blev det mit syvende forsøg. Jeg var så tæt på at skrue før, det var Andreas også. Der står stadig 2-1 til Andreas, lige se. Nu er jeg blevet reddet 2 gange op i krydset. Så om de har luret min taktik. Jeg tror, jeg skal ændre taktik næste gang. Jeg tror, jeg prøver at skyde det modsatte i hjørnet. Måske dem, der siger det her, bør, men nu siger jeg det. Jeg skal ud imod, så er nu. Kom så. Mit syvende lavt skud, ikke? Syvende. Han fører stadig 2-1. Jeg håber, jeg kan vinde den slikkepinde, hvis han skruer nu. Ja, hvor er det sindssygt! Åh, jeg skulle den anden side, men tjørne. Jeg troede, de havde regnet med. Ja, så er det mit 8. tur, og Andreas fører stadig 2-1. Så lad os lige se, om jeg kan reducere. Kom så, så. Og så, det kan godt være, det er omvendt ringen, men for ham er han venstreben. Det er mit 8. skud, så lad os se, at jeg kan vinde. Ja, han fører 2-1. Stadig. Oh, det var fandme tæt på. Ja, der
og jeg er stadig front. Han var tæt på der, og han begynder at nærme sig nu. Men lad os håbe, at vi scorer nu, så vi vinder. Det er den ene skud, så lad os se, vi kan vinde. Jeg vil vinde den slikkepinde nu. Det er hans ene skud. Han har allerede fået en slikkepinde. Lad os se, om han scorer. Det gør han 100%. Jeg ved, han scorer nu. Nej, det gjorde han ikke. Ja, tak. Jeg har 5 skud i den, og den har været tæt på hele tiden. Nu blev det mit 9. eller 10. skud. 10. skud. Ja, kig. Nu kigger vi. Nu har han bare scoret, så det bliver lidt mere spænding. Og det gør han ikke. Han er pisse tæt på. Han nærmer og nærmer sig. Men lad os lige score, så vi kan bare afgøre det. Nu har jeg sagt mange gange, men nu afgør jeg 10. skud. Nu afgør det. Nu vil jeg afgøre det. Det håber jeg da ikke, at han gør. Søg væk. Det er over. Han begynder at nærme sig, men han mangler lige at få den sidste dykkelse på, så den rammer mål. Lidt over målet. Næste gang, så prøver jeg lige at sætte den lidt længere nede. Ja, kom så. Nu bliver jeg afgivet. Selvom jeg har sagt mega mange, nu prøver jeg. Synes det bedste, jeg kan. Mit 11 skud. Kom så. Lad os bare se, om han skruer. Det plejer han tit at gøre, når jeg siger sådan noget. Men det gør han faktisk ikke den her gang. Så er det mit 11 skud. 12. Se, om han kan skrue. Altså, jeg skulle ikke dække lidt. Nå, nu prøver vi at se, om vi skal. 12. skud, og jeg har lige skiftet bold, så lad os se, om vi kan vinde. Ja, hans 12. eller 11. eller sådan noget, vi kan ikke huske det helt. Så blev det mit 13. skud, jeg ser, om jeg skruer. Kom igen. Mit 13. skud. Jeg brænder hele tiden sådan en lille smule over målet. Jeg ved ikke, hvordan jeg bare lige skal sætte den nedad. Oj. Okay, vi har lige aftalt nu, at vi tager straffe nu, mig og Andreas. Vi skal skyde på tjørnet. Det var både svært, fordi at de begyndte at være mega sindssygt, de skulle lige bare stoppe. Og blandt andet var så en målmand, han går nu, så det vil ikke være det samme. Så nu ændrer vi det til straffespark. Ja. Men jeg har jo en fordel, for jeg har sat et mål foran, og det var så, der startede. Ja, og jeg skal score 2 mål på straffe. Så okay, jeg starter på straffe nu. Ja, og vi er i straffekonkurrence nu. Lad os lige se, om jeg scorer på straffe. Og kom så. Er I klar? Ja. Og tjørn er reddet. Nu har jeg muligheden for at score og vinde. Nu kan jeg vinde, hvis jeg scorer. Så kom så. Åh, det håber jeg ikke. Han scorer sikkert straffe. Det er sådan... Jeg er, I kan godt sige det. Jeg er straffesparkskytte på vores hånd. Nå ja, det kan man godt se. Min anden tur i straffe. Lad os se, om jeg scorer. I kan godt se, at mit straffespark er dårligt, men jeg er faktisk nu med i straffesparkskyt, men nogle gange kan man godt misse. Er I klar? Nu skyder vi. Nå, hvor var det tæt på, man så rundt forbi? Men også fordi vi misser, det er jo selvfølgelig, at vi skal score på det, fordi at mig og Sara, vi er gode, rigtig gode straffespark, og jeg er straffesparkskyt på vores hold. Men også, det er også træning, og vi har været meget i gang og skudt, og sådan noget i kamp, det gør man jo også, men i kamp, der er vi nok lidt mere fokuseret, fordi det er lidt... Sådan, men er lidt mere tændt i det. Okay. Men kom nu, nu kan vi... Sådan, Andreas. Kom. Mit andet skud i straffespark er kravbundet nu. Åh, det gør han. Det gør han. Jeg kan tydeligt se det på filmen. Ja. Iskyld. Han vandt. Jeg siger, at jeg er straffespark. Og nu vandt jeg også, og det er min slikkepind. Ja, igen. Og det som lovede, han fik en slikkepind. Og det er faktisk hans anden, men uden video, så er det hans tredje. Der var ikke noget for kunstgræsset. Men det smager kunstgræsset.